Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Ja, jeg hedder Karl Mar Møller. Jeg har startet som pædagog i 70'erne, og øh, så var, med psykisk øh, narkomaner og, og rockere i 8 år. Så blev jeg så terapeut i 83, og så har jeg så været par og psykoterapeut siden 83. I 85 startede jeg en skole, hvor jeg så uddanner psykoterapeuter, parterapeuter og psykologer. Det har jeg gjort siden 85. Og så har jeg skrevet 12 bøger om parforhold og børn og så videre og kollegaer. Og så har jeg haft min i 10 år. Ja, det var lidt om mig. Der venter på et spørgsmål. Så siger Martin så, bruger du også alternative behandlinger, heling og Dine? Ja, det gør jeg. Jeg arbejder sammen med alternative behandlere. Jeg har selv været formand for SAP, sammenslutningen af alternative behandlere i tre år i 90'erne, og har også været studeret til naturlæge. Så jeg arbejder sammen med andre behandlere om forskellige problemer, som folk har med kroppen. Yes, Kira hun spørger så hvilke problemer møder du ofte som terapeut? Ja, det jeg møder mest, det er at folk der har angst, øh, depression, øh, skilsmisse, øh, dødsfald og øh, social forbi og øh, spiseforstyrrelser. Det er det der jeg møder, møder mest, ikke? Men specielt mange med social forbi og angst øh, har jeg mange af øh, på mine kurser. Det går på mine weekendkurser øh, og lærer om til andre igen. Og så har jeg også haft mange soldaterterapi. Jeg har startet en gruppe for fire år siden, hvor jeg så startede med at have øh, 10 soldater, som jeg har været udsendt i Irak, Afghanistan og bor og Kosovo og Bosnien. Og de har været hos mig i fire år. De bor hos mig fem døgn hver sjette uge i gratis psykoterapi. for jeg har ingen penge, og jeg, jeg gør det frivilligt arbejde. Og de, altså, de bor hos mig 40 dage om året og får så øh, gratis psykoterapi. Og de har videre de af PCD. Uh, angst og angst og, også de er mange sociale de kompetencer. Har, de har jo selvmordstruede og misbrugere og på piller osv. Så, det, så det arbejder jeg så også med i øjeblikket, og de er hos mig før til måde. Det er rimelig hårdt arbejde. Torben, hvorfor tror du, at der er så mange, der er så mange skilsmisser i dag? Det tror jeg, det er fordi, at folk udvikler sig i forskellige retninger. Det vil sige, at en kvinde for eksempel, hun er, øh, går i en udvikling, som går meget hurtigere end mandens. Det vil sige, at kvinden og manden vokser fra hinanden, specielt i 30'erne. Og, og, også fordi, at, at måske øh, er, svært at tale sammen om problemerne. Jeg er jo parterapeut, så jeg sidder hver dag og, og hjælper folk med at snakke om deres problemer, øh, med øvelser og så videre, hjemmeopgaver og så videre. Så der er mange, der ikke der taler om deres problemer med, med deres kæreste hjemmefra der er mange misforståelser og mange fejltolkninger, og mange, øh, mange, mange, tror noget om manden, for eksempel, mange kvinder tror noget om manden, som ikke passer og omvendt. Ikke? Vi tolker meget på hinanden, anden sted for at spørge ind. Og det er for, når jeg har et par i par, der har været sammen i 10 år, typisk, eller nogle gange også 20 og 30 år, så, så laver de nogle øvelser, og det, og det, går op for dem, at det er meget, at de ikke kender om den anden person. Der er meget, at de ikke ved om den anden person. Så grunden til, at parforholdene går stykker, det er, at der er noget, man ikke ved om sig selv eller om den anden part. Paul siger så, hvordan kom du ind i politik? Jamen jeg har altid været jeg har altid været fortaler for de svage samfund, øh, arbejdet med, med de svage samfund, som er har været uheldige, har fået en dårlig barndom og, og har haft nogle uheldige forældre, og derfor har det fået et dårligt liv. Og derfor så, er jeg så også øh, kæmper jeg for øh, at de svage samfund skal have mit hjælp. Jeg håber at social øh, bliver bliver bliver, bliver det er jo et djævelsværk. Og så mange svage skal betale prisen for øh, for os andre. Og den 250 timer også, hvor man skal arbejde 225 timer om året, at den også bliver afskaffet, fordi der er mange, der er psykisk syge og alkoholikere og vi jeg, og som, som mister deres kontakt eller for meget mindre. Jeg har for eksempel en kvinde gående i øjeblikket, som er udsat for trafikuheld, hun blev kønnet bagfra af en bil. Hun har meget store smerter i ryggen og i nakken, og kommer til mig, og hun har ingen penge, og så jeg sagde, at du får uddannet gratis, fordi, der, fordi hun er meget dårligt stillet. Og nu bliver hun beskåret også i kontaktivet 1. oktober. Ok. Hun kommer til mest 1000 1.100 måneder. hun har en lille pige på 7 år, og samtidig er trafikoffer. Så hun kommer til at sidde rigtig meget hårdt i det. Det synes jeg er uretfærdigt. Så jeg, jeg, går ind for det retfærdigt samfund, og derfor så går jeg Derfor så jeg, jeg, er, jeg er socialdemokrat og, og, støtter partiet med at medleve af partiet osv. Og Rasmus siger, hvad kræves der for et godt efterskab? Det kræver stor viden, at, have at, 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 at man skal, fordi man skal vide meget om sig selv om den anden. Og derfor så har jeg lavet et kortspil, specielt til mændene, fordi de snakker ikke, de er lidt lukket, som regel. Og så, der, hvor, der, kan man spille et spil derhjemme, det er spiller, hvor man skal, kan et træ, kort, slår en tjerning, og man kan svare på meget personlige spørgsmål. Og det er et meget hårdt spil, øh, som de så laver. De så, man øh, spiller en par timer om ugen, så må de lære hinanden bedre kende. Og, øh, og, så kan de tage par til en gang om måneden, for eksempel, ikke? når de har behov for det. Men det kræver en stor viden om sig selv, om den anden, for at, øh, at bevare kærligheden og vedligeholde kærligheden i parforholdet. Jonna, hun skriver, bliver du aldrig på færdig, når, når dit arbejde handler om sex? Jo, det gør jeg. Øh, det specielt i starten, da jeg var terapeut, øh, nu når jeg blevet både også og så I starten, der øh, blev jeg faktisk, øh, der bliver godt blive lidt rød i hovedet, og sådan lidt øh, forlejen i starten der i 80'erne, der jeg startede i 80'erne som terapeut. Men det har jeg langsomt øh, blevet mig til at tale om det, som om det var tomater. Så selvfølgelig jeg, jeg, har jeg mine grænser. Øh, det er bare, jeg, er bare, jeg har valgt at overskrive mine grænser, og jeg har valgt at blive et frit menneske, og så prøve jeg at hjælpe andre med at blive frie mennesker. Så mit formål med livet, det er at hjælpe andre med at blive frie mennesker. Og det var så overskridt mine grænser på tv, at køre en Lave er jeg nu laver, laver faktisk og snakker om jalousi, snakker om sorg, krise og, og, alt muligt andet snakker. Jeg prøver at tage nogle op øh, i medierne og tale om dem. Så mit formål med at provokere, det er at tabuer. på tabuer, for tabuerne de er oversat til, at, par, parforholdet parforhold i stykker, og, og man bliver uvenner osv. Så, videre, så, videre. så jeg prøver at, at tage tabu op i, i, mig selv først, og gennemgå det. Jeg har gået meget i terapi selv, i parterapi i halvanden år, indvalgterapi i flere år osv., og taget en masse kurser på fem forskellige skoler. Så jeg går meget op i mig selv også, og, derfor jeg vil gerne have, jeg er blevet frit menneske, og jeg vil gerne hjælpe andre med at blive frie mennesker. Det er formålet med, med, mit liv, det er at skabe frie mennesker. Sabine, og siger, hvad laver din fritid? jeg er sammen med mine venner, jeg ser film, jeg ser serie på HBO, og jeg reparerer go og jeg kører tur med min kone. Jeg har, min kone og jeg, vi har været sammen 15 år, jeg er jo 63, hun 137, så der er en forskel. Vi kører en tur hver dag øh, i bilen, og øh, ja, øh, og kører is, og til at spise, og hvad nu gør, og holder fester, og ja, ser spændende film. Ja. Line, hun siger, hvad tænker du om den bølge af hævnporno, der er kommet? Ja, så altså mange mennesker er jo vrede inde i, er vrede på sig selv, er vrede på samfundet, er vrede på ægtekassen, er vrede på, på, på alt muligt. Og man så prøver at komme ind med, med vrede gennem at sig gennem hjempornografi. Øh, altså, mennesker er jo et hævngerigt dyr, kan man så sige, på mange områder. Men mange mennesker har jo, er jo er, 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 vi, vi er rovdyr fra naturens side. Og øh, så mange mennesker, de mennesker, der er ked af det og vrede, de har brug for hævn og omveje. Og det er grunden til, at man hæmmer sig gennem hjempornografi. Øh, og det skal, det, skal, det skal straffes hårdt. Synes jeg, at der mange lovgivningen på området. Ole, er mandens plads i, kø, i køkkenet? Jamen altså, når man er i parforhold, nogen, jeg, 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 min kone elsker at lave mad. Så hvorfor, så hvorfor kan jeg så gøre det? Jeg elsker at hugge brænden eller, eller reparere bilen. Så jeg synes, at nogle mænd elsker at lave mad, og nogle kvinder elsker at lave mad. Men så finder ud af, hvad er det, man godt kan lide? Og hvis man godt kan lide at lave mad, så må det være i køkkenet. Og hvis kvinde godt kan lide mad, så må det også være i køkkenet. Så må man lave maden sammen. Der er ikke noget, der er ikke noget roller. Altså, der, er, jo 200 manderoller og 200 kvinderoller i dag. Alt er uvidet skøve. Så man må prøve at være det, man er. Og ikke en bestemt rolle. Så terapi handler om at finde sig selv. Og ofte sig selv. Og være sig selv. Og ikke være en rolle. Rollen derfor, er for, det, det, er noget gammelt efter. Vibeke. Har du en partner? Ja, jeg, jeg, jeg har, jeg har været sammen med Helle i 15 år og vi gift i kirke. Og øh, så, so, ja, yeah. jeg har altid været, jeg har været parforhold, siden jeg var 13 år gammel øh, med pauser. Så so, jeg synes, det er lækkert at være i parforhold, og, og specielt meget lange parforhold, så so, mine parforhold er meget, meget lange. Mia, hvad gør du, når du skal fortæ øh, dig selv? Ja, øh, jeg øh, forkælder mig selv ved at slappe af og holde fri. Jeg holder meget fri. Jeg arbejder aldrig over 5 timer om ugen. Altså, så 5 timer, til nok for mig, så jeg har meget, meget fritid øh, til at gå op i, hvad jeg har lyst til på ture, og, og øh, gå i bade og købe mig på en, en sko, eller hvad det kan være, eller øh, skyde med gevær og og øh, holde fester osv. Så, så snapper meget af og ser en god film. Hvilken musik kan du godt lide? Kan du godt lide? Ja, det afhænger af, hvad humør jeg er i. Men altså, jeg kan godt lide musik, øh, hvor jeg kommer i kontakt med mine følelser hvor jeg kommer til at græde måske, trille på tårer, eller være, bliver ophidset, eller bliver vred, eller bliver glad. Så jeg kan godt lide at mærke forskellige følelser, øh, og så derfor er hver dag, det, det, det er en ny dag for mig, og det, til at sige, nogle dage vil jeg godt høre rock, andre dage vil jeg godt høre kærlighedssange, hvor, hvor man samler hinanden osv. Og så er det andet, hvor jeg kommer i kontakt med mine egne følelser, både sorg og smerte og glæde og, også øh, vred vrede også. Ole, hvorfor blev du terapeut? Jeg startede i, i 70'erne. Jeg kom sammen med en pige, øh, som jeg var sammen i nogle år, så 4 5 år, og øh, det gik så stykker, fordi vi kunne kommunikere med hinanden om følelserne dengang i 70'erne. Og så at det skal være løgn, så gik jeg i gang med en uddannelse som kristalfabøn, for at lære mig selv at kende og for at lære at kommunikere. Og det, var det, altså, og det vil så sige, at grunden til, at jeg startede på uddannelse, det var, fordi jeg mistede hende, øh, som jeg var holdt af og elskede, dengang i 70'erne, og øh, vi kunne ikke kommunikere, så det var slut. Og det var meget smertefuldt at skilsmisse. Og det var sådan, at det skal ikke ske igen, så jeg må prøve og lære mig selv at kende, og lære at kommunikere om følelser og tanker. Og derfor gik jeg i gang med en uddannelse som en terapeut, og blev så hængende det, og så været terapeut siden 83. Thomas, hvad mener du med citatet Per Gud, Fisken af Magten? Ja. Jeg har mange unge mennesker gået heroppe øh, på polterappen og mandekurser, og og børnefød, det er hvad, det, hvad man det kan være. Og jeg tiltrækker forskellige grupper af, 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 mennesker. Og Peter Gud, det har jeg sagt, det har, jeg sagt fordi hvis, hvis kvinden øh, forguder mandens pigt som hun er Gud, så vil hun få rigtig meget kærlighed og omsorg fra manden. Det har manden er meget brug for, at hans pæk for en, en kom og godnat øh, og, og hun ordnerer på ham, og tager fat i pækken i tid og utid. Det gør, at han bliver, meget, han bliver meget, omsorgsfuld, han bliver meget kærlig, han bliver meget imødekommende, hvis hans ikke, han ikke bliver omsorgsvigtet. Hvis hans pæk bliver omsorgsvigtet, så bliver han adfærdsvandt til. Uh, og hvis den har magten, det er fordi kvindens sexløst er generelt mindre end mandens. Det vil sige, at kvinden har brug for to gange om ugen, og manden gerne vil have hver dag eller uh, to gange, det gange om ugen. Så mandens lyst uh, fra, fra naturens side er højere end kvindens fra naturens side. Han er født med et højt høj, høj teateronniveau i blodet, altså på 22, altså på, på 22, uh, og kvinden har et teateronniveau på, på cirka 7 eller 8 eller andet. Og det vil sige, at manden, manden er født med et gen, han skal fra naturens side, på, kan, kan han simpelthen bare gøre så mange kvinder så gravid, gravid som muligt, for at resten kan overleve. Og det er tage en gen, der gør, at han er høj sexløs øh, hele livet igennem. Hvor kvindens sexløs er størst, når hun er, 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 vil gerne være gravid, eller når hun er nyforældsgivet, og så bliver det så færdigt så igen. Og hendes sexløs kan så også falde, hvis manden ikke går aftaler, eller ikke går et tidspunkter, eller ikke er omsorgsfuld, eller er, er, er for svag. Så kvindens sexløs er styret af mandens øh, psyke og mandens adfærd. Men, kvinden har generelt lavere lyst til sex end mænd, altså antal, uge per, altså antal gange per uge, afhænger af hans adfærd også. Og der er også kvinder, hvor, det er modsat, men, generelt er sådan 9 ud 10 øh, kvinder har en lavere sex end mænd, og der tæller antal af gange per uge. Ikke, ikke til men antal af gange per uge. Og manden har lyst, altså han, han har lyst øh, hver dag, også om morgenen, der er en stiv pæk om morgenen, og øh, så han har lyst hele tiden, øh, som regel. Og så falder lysten, som alderen øh, hos manden. Det er fordi, at testosteron i blodet falder fra 20 til, til 10 måske. Så falder lysten. Så kan han få indsprøjtninger, og så stiger igen. Og så, videre, så, så, der er mange mænd, der, der er frustreret over, at, at, at kvindes øh, lyst er mindre, eller antal gange er mindre per uge. Og det så i han rigtig meget øh, for, for, for at holde sig i ro. Rikke, hvordan foregår parterapi hos dig? Øh, ja, det foregår på den måde, at man kommer ind af døren, der vi sidder i lokale, hvor der er masser af våben, og hvor vi er og statuer, er en spændende lokale, og så, så, siger jeg til parret, at alle, alle mennesker har i 10 fejl. Det har jeg også selv. Og jeg har selv gået et par til i andet år. Så, siger så siger alle mennesker har 10 fejl, og det, vi skal arbejde med, det er fejlene. De fejl, man laver, som gør, at, at forholdet bliver langt til at være koldere og koldere. Og så spørger jeg selvfølgelig kvinden først, hvilke fejl Nævn en far, du synes, du selv vil gå over for din mand. Det er svært for hende, fordi kvinden er vant til at påpege mandens fejl og sin egen fejl. Hun kan så finde en fejl, hun selv synes, hun, på, hun øh, laver for manden. Hun sidder og hun sidder, hun sidder, tænker, hun får kære og kaffe, med jeg. Og så siger hun, jeg, ja, jeg roser mig kærlig meget. Og så spørger jeg så kvinden, hvordan kan det være, at du vil roser mig ret meget? Jamen, jeg har aldrig selv blevet roset af min mor og far, osv. så, videre. Og, så øh, jeg har ikke set min mor rose min far. Nå, og så spørger jeg så hende, uh, hvad, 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 hvad synes du om det, at du ikke har fået ret meget ros? Jamen det er jeg ked af, synes hun så. Okay? Uh, så so, uh, so, so på at nævne én ting. Så spørger, så spørger jeg så manden, uh, hvordan hvad, hvad, hvad påvirker dig, at du ikke får ret meget ros? Uh, hvad gør det ved dig, at du mangler ros for din kone? Jamen det gør så, at jeg, at jeg bliver fjern, og jeg bliver fraværende, og jeg bliver øh, mindre omsorgsfuld. Og der mener jeg så om konkret personlig ros. Ikke at man er god til at blive, eller hvad ved jeg. Men i hvert fald. Så, de, så hun får så at vide, hvad det gør ved ham, at vi er fjern og fraværende, og øh, for, hun får mindre omsorg og mindre øh, kærlighed. Man øh, mangler ros. Så laver vi straks en øvelse med det samme, hvor, hvor kvinden og manden holder hinanden i hånden, og kender dybt ind i øjnene, og så siger så kvinden fortæller manden 10 ting, hun godt kan lide ved sin mand som menneske, altså karakterenskaber, Og, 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 det, og så skriver jeg det ned, det, hvad der bliver sagt. Og så siger hun så, så siger jeg for eksempel Hanne til, til John, så siger hun så, øhm, John, jeg elsker dig, fordi du godt er god til at holde aftaler. Og så, så, så svarer så øh, John tilbage igen, at, øh, at Hanne siger, at hun elsker mig, fordi jeg er god til at holde aftaler. For eksempel. Og det skriver jeg så ned. Og så kan hun nævne 10 forskellige ting. Hun godt kan lide ham, hvad hun elsker ved ham som menneske han er omsorgsfuld, og han er, han er øh, hjælpsom, og han er øh, øh, så videre, øh, så videre, øh, så videre. Øh, øh. 10 ting, og det vil skørnet alle 10 ting. Når, så har hun har fået, når han har fået 10 ting at vide, hvad han er god til som menneske, konkret, personlig ros, så skal han gøre det samme ved hende, fortælle hende, hvad, han elsker ved hende. Det vil så også skrive ned, og du får det med hjem. Det var en fejl. Så spørger jeg så bag sig, øh, den anden, øh, John, så, John, nævn en fejl, du selv synes, du begår for din kone. Ja, men jeg, øh, jeg lukker måske meget af på mine følelser, eller jeg, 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 snakker ikke så meget med mig selv, og så jeg, ikke? Og så, så, så spørger, jeg, så, så spørger jeg så John der, hvorfor gør jeg ikke det? Jamen, det gør min far heller ikke. Og det gør min kammerater heller ikke. Så jeg er ikke vant til at snakke om mig selv. Nå. Så, spørger, så så, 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 så spørger jeg, så, så kongen, hvad kan det være dig, at, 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 at han ikke snakker med sig selv? Jeg, bliver, jeg føler mig ensom, siger kongen så. Jeg føler mig alene. Jeg, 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 jeg han lukker mig ikke ind i hendes verden, og han lukker mig ikke ind og, og, og som siger, og for for at vide, hvad, hvad han godt tænker på, hvad han kan lide, og hvad han hader, og hvad, hvad vi er. Okay. Så, øh, og hvad, hvad gør du så for din sexlyst, siger jeg så til kvinden. Men det bliver mindre. For hvis han lukker mig ude, øh, og, og holder afstand til mig, så bliver jeg ked af det, for det mig ensom. Og det går ud over sexlysten. Det bliver mindre. Meget mindre. Og det det, der, det bliver han så interesseret i at høre om. Nå, så laver vi igen en ny øvelse. Vi laver mange øvelser i parterapi. Så siger jeg så til, til kvinden her. Nu kan du jeg journalist fra billedbladet, og så er John så en kendt person. Okay, og du får på blandt, og så kan du stille John 30 personlige spørgsmål. Jeg kan nok hjælpe dig, siger Tini. Og så bare spørge om barndom og ungdom og hvad vi er, alt muligt, halløj. Spørg om alt muligt, du tænker på karriere, uddannelse, børn, interesser og nederlag og fiasko og sejr og social. Alt muligt kan du bare spørge om. Godt. Så går hun så i gang og leger journalist. Hun stiller ham så 30 spørgsmål, som han svarer på. Og jeg øh, er sikker på, at det bliver konkret. Og han svarer, og han svarer. I starten, der går det meget træt. Han svarer meget kort, meget kortfattet. Og så beder jeg hende om at uddybe spørgsmålene. Prøv at svare, prøv at komme Så jeg hjælper hende til at få ham til at ham til uddybe og uddybe og uddybe øh, sine svar. Så svarer han dybere og dybere og dybere. Og han sidder så og, og øh, bliver bedre og bedre til at svare og det går hurtigt og hurtigt med at få ham til at svare, så må vi og interviewe ham en halv time i paratapi. Øh, og han bliver glad. Han sidder og stråler, som om han har fået øh, en masse rødvin eller noget andet. Så, øh, så han bliver enormt glad og bliver udspurgt, og så, får vi, så tager vi så, øh, så når de har færdig med den opgave, så går vi så videre i parterapi. Så er der en fejl hver vej, og så fortsætter vi med, med 10 fejl hver vej, indtil paratapien er slut, og det kommer så mange gange selvfølgelig. Når så de her parterapi er slut øh, med alle fejlene der, så går vi i gang med alle behovene. Og, og alle mennesker har i hvert fald 10 behov, og derovre, det har også selv behov for at slappe af, behov for, for, for personlig ros, behov for at skære ud og flippe ud, behov for at være fuld, hvad hva, alt det nu kan være, så på ferie, hvad det kan være, øh, udfordringer, øh, øh, være dogen, øh, hvad som helst. Men de har sin hjemmekære for øh, denne her gang, og det vil så sige, at når de kommer hjem fra mig af, så skal kvinden hver dag stille spørgsmål, mandens 10 spørgsmål om sin fortid, og nutid og fremtid. Og, det kan det gøre hver dag, for at træne ham i at være åben. Jeg har så også lavet et samtalsspil, man kan spille, man tager noget meget nærgående spørgsmål. Man trækker et kort og får en terning. Og så, øh, så og det andet med, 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 med kvindens, øh, med, med, med kvindens fejl, der, øh, det gør så, at, at hun skal så, øh, hun skal så rose manden hver dag. Det vil sige, ro, rose manden hver dag. Hun skal fortælle om noget, hun godt kan lide ved ham som menneske. Et ting, hver dag resten af livet. Hun skal fortælle ham konkret personlig ros en gang om dagen for lifetime resten af livet. For at holde ham åben. Fortæl ham, at man godt kan lide ham som menneske. En gang i døgnet. Det holder ham åben og nærværende og til stede. Og hun skal så også øh, stille ham spørgsmål. Og så hver gang de kommer, så er øh, det nye fejl frem, så bliver jeg få et bedre og dybere og dybere og dybere, og dybere hele tiden. Og så har jeg taget op med en parterapi. Og så kan man lige holde års pause, og kommer en gang, en gang dem igen, og en gang om året år, til vedligeholdelse. Og nogle starter at på uddannelsen som parterapeut, eller sexolog, eller psykoterapeut, og hvad vi jeg, men nu har jeg lyst til at gøre. Ja. Øh, yes, det var det. Thomas, har du nogen tricks til at score, når man er i byen? Ja, Thomas, det har jeg. jeg har mange tricks. Et af dem, det er at stille spørgsmål til kvinden. Du kommer i byen, du sidder ved, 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 et bord eller andet, eller du sidder et barn for eksempel, og det er at stille en masse tvivl spørgsmål om hendes fortid, om hendes ferieophold, biograftur. hvad kan hun lide at se i filmen på, for eksempel, Facebook og hvad det nu kan være. Spørgsmål, spørgsmål, spørgsmål. Kvinder savner at blive spurgt ind til omkring øh, der, deres, personlighed og deres, deres hvad der, de tænker på, at føler. De, er trætte af, at, du ser godt ud, og du er smuk, og bla, bla, bla. Det er, det er også meget ret at høre én gang, Men det er mere interesserede i at høre, hvad han lærer mig at kende som menneske. Så det er måske, man stiller personlige spørgsmål. Hvad hun har interesser, hvad hun har af uh, uh, og familieforhold, og børn. Alt, alt. Meget nærgående spørgsmål. Man kan starte stille og roligt uh, uh, overfladisk, og så gå dybere og dybere og dybere. Det er noget, kvinder elsker, og, uh, uh, og det det, går mærke til, at manden er interesseret i hende og ikke i hendes krop. Det, hun ønsker, det er, at, at han kan lide hendes personlighed. Hans øh, er kvindeslam, at kvindekampen slut. Nej, det har ikke. Altså, vi har ikke, vi har ikke ligestillet i Danmark, det har vi ikke. Altså, vi har jo ikke ligestilling i Danmark. Altså, vi... Øh, hvad kan man sige? Der er stadig forskel på... Altså, kvinder har stadig, øh, hvad kan man sige, dårlige vilkår med graviditet og med... Øh, og, og, der er også med, med, med og hvad er det, lønforskelle osv. Så, der er stadig, der er stadig en undertrøvelse af i, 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 kvinden i, Danmark, i hvert fald, der drejer sig om arbejds, arbejds på arbejdsmarkedet og øh, med lønvilkår. Jeg synes, der burde være halvt af hver kvind i Folketinget, øh, sådan så, det, at, at, der er lige mange kvinder og mænd i Folketinget, når man skal lave lovgivning, på omkring børn og unge. Det der med, at der er, kun er tredje, der er kvinde, det går også ikke. Det skal jo være med lov, halvt af hver køn i, øh, i, Folketinget, øh, for at få den rigtig gode lov. Så so, uh, kvinder har døbt bare igen, men mange mænd har også et problem, og det er så, at mange mænd uh, uh, hvad kan man sige, er følelsesmæssigt sværere end kvinder. Så so, i dag har en mænd i dag har en, en lavere livskvalitet end kvinder, uh, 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 og det gør så, at mændene er, er kommet bagud med udviklingen. Så so, mange, uh, mange kvinder vil hellere bo alene, end sammen med en mand, der er lukket. Så so, ja, yeah. yes. Christine, hvordan bliver jeg en god mor? Ja, altså det afhænger, om det drejer sig om... Hvis vi tager pigen først. Jeg har skrevet en bog, der hedder, hvordan skaber skaber stærke børn, som man kan downloade gratis på nettet. Jeg har, altså, mange af de bøger, jeg har skrevet, øh, dem kan man få gratis på min hjemmeside. De er som e-bøger. De er udsolgt i papirudgaven, og så har jeg valgt at give gratis ud til alle. der har jeg syv bøger. Og der er en, der hedder, hvordan skaber skaber stærke børn på min hjemmeside. Og det øh, det er kammerat.dk. Og en god mor, hvis du tager pigen først, hun øh, har meget brug for at snakke pigen. Og en mor skal bruge meget tid på at dytte og på at stille spørgsmål øh, til pigen, for at få en stærk, en stærk øh, kvinde, en stærk en pige. Det er et ting, man kan holde meget øje med. Og drengen, i forhold til drengen, der skal man give ham meget frihed øh, og støtte ham i, øh, med krigslagtøj og våben og slåskampe og sådan, udfoldelser og hærte ham med smerter og så videre. Så han skal have mange udfordringer op i træerne og kravle og falde ned igen og så videre. Fodbold, og var vi jeg. med gevær og pistoler og hvad det kan være. Så han skal være kriger. Men 9 ud af 10 drenge vil gerne være krigere. Og desværre er det sådan, at så mange pædagoger undertrykker drengens maskuline udvikling ved at forbyde krig at våben, og de må ikke lege, de må ikke råbe, de må ikke skrige, og hvad vi jeg. Så pædagoger, synes jeg, holder drengens udvikling nede. han, bliver, han bliver opdraget til at være en anden udgave af kvinden, og det gør han for at vide, i en position, han er forkert. Ingen, kriseltøj, ingen kriseltøj, ingen våben, ingen klarsmål, ingen råb og Du kan sidde herinde og sætte pæret på en plade og blive en rigtig mand. Det dur ikke. Vel? Så pædagogerne mangler supervision, de mangler vejledning til, hvordan man skal skabe en stærk, stærk mand. Så, så han føler sig forkert i institutionen. Han, han, skal være, han skal være en pige, en anden udgave pigen. Og det giver, det giver forstyrrelser i sindet i, i, hans udvikling. Når han så bliver voksen, bliver 18 år gammel, så er han genforkert forkert, fordi han mangler sin vaskede udvikling. og så siger, hvor er manden henne? Hvor er manden i manden henne? Så for to gange han er forkert, både når han er i børnehave og når han bliver voksen. Så pædagogerne, de er altså med til at holde de der. De tror, at hvis de forbyder rigtig rigt, våben, så bliver det nogle, nogle omsorgsfulde kærlige mænd, men de er undertrykt at holde nede af pædagoger og kvinder. Altså mange drenge, og de er jo født af dræbermaskiner, de vil gerne øh, dræbe, så de dræber med tissemyre og snegle, hvad det kan være, og, og man vil gerne elske at våben og krigslagtøj og, og sådan nogle ting. At sige. Men det, der gør, det, der gør en, en dreng til en omsorgsfuld mand, det er jo ikke at forbyde ham at lege med krigslagtøj og våben, det er, jo, det er jo at give ham frihed og omsorg. Hvis du så forbyder ham at lege med krigslegetøj våben, så vil du så også, også øh, skabe en modstand. Og det vil sige, at manden siger så, at kvinden forstår mig ikke, fordi jeg må ikke lege med krigslegetøj, jeg må ikke lege med våben, jeg må, ikke, jeg, må ikke, jeg må ikke være vild, jeg må ikke slås, jeg må ikke være voldelig, jeg må ikke bokse, jeg må ikke tænke. Så tænker drengen, hun forstår mig ikke jo. Så mange mænd, de savner at blive forstået af kvinden, af pædagoger. Så jeg har også pædagog, pædagoger, var pædagog i 70'erne og var også forarvet over, at, at drengen bliver holdt nede. Det skadede ham resten af livet. Hans udvikling bliver holdt nede af kvinder, pædagoger og kvinder. Det skadede ham for, for, for livstid i hans maskulinitet. De kommer så til mig, når de bliver voksne, og, og siger, hvor er min mand henne? Og så må jeg hjælpe alle de her mænd med at blive rigtige mænd igen, og indhente deres maskulinitet gennem mandekurser og hvad vi er, som nu holder op for for alle de her mænd, der bliver holdt nede af pædagoger. Ikke? Så, så det var det det. Emil, jeg kan elske flere kærester på en gang. Ja, det har jeg selv gået. Altså, jeg, jeg kan godt øh, se, da jeg var ung, komme sammen med en og bo sammen med en kvinde, jeg elsker højt. Og alligevel blive forelsket i en anden kvinde, som jeg ikke boller med, som ikke er sammen med. Men jeg kan godt mærke nogle gange, at man kan blive forelsket i nogle andre, samtidig med, at man har en, man kommer elsker og kommer sammen med og bor sammen med. Det går så meget ikke bare over, man kan bare lade det være. Det, det er naturligt, at man kan blive forelsket i andre. Og det går over tre uger eller en måned, så går det over igen. Lad det være, Sommers, vil du kalde dig selv for en sexgud? Nej, det er jeg ikke. Men jeg, klar, jeg, jeg tager jo tabu op i, i samfundet og i medierne, også om seksualitet. Og jeg prøver at gøre det på en sjov måde, og på en morsom måde, og en provokerende måde. Så det er klart, at, det, det er klart, at jeg øh, har skrevet bøger om sex. Altså jeg har skrevet en her, uh, seksualitet og følelser, og, som også kan få guides på nettet, på min hjemmeside. Ikke? Øh, så det er klart, at det er et problem, hvis, når der er stor forskel på mandens og kvindens seksualitet fra fødslen så, så det er et problem, der altid har været i parforholdene. Mathias, hvad er impotens udtryk for? Altså impotens, det kan være øh, sorg og smerte, der er tilbageholdt. Jeg havde en mand i terapi her forleden dag, han havde ikke lyst til længere til sex, han var 25 år gammel, og øh, han, øh, han øh, var skidt af, at hans mor var død. Og det, gjorde sig, at han kunne slet ikke få op at stå. Øh, nu går han så til terapi med det, og det kommer nok igen på et tidspunkt. Men hvis man er ældre, så kan det være noget med forkantninger i, i, i penis, sådan så, at, at man kan tage viagra, som udvider øh, blod, i penis, så man kan bestive igen. Så impotens kan også være, at man er i krise, at man har stress, at man har sorg og krise, man kan være... der kan man kan have mange smerter i, i ryggen og i kroppen, som gør, at man, ikke kan, at man, man har så mange smerter, at man ikke kan mærke ikke så der, der, er mange, mange årsager til, at man er impotent. Jeg har selvfølgelig mange af dem gående i terapi, med, med, med alle mulige grunde, øh, i samarbejde med læger osv. Osv. osv., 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 for at finde ud af, hvordan man kan få det til at fungere igen. Allan, hvad er en rigtig mand? En rigtig mand, det er øh, en, der tør til sin mening at være sig selv. Jeg, jeg er en rigtig mand, for eksempel, ikke? og meget upopulær nogle steder, og mange, der er også mange, der hælder mig, og ikke øh, kan lide mig, specielt, øh, måske, nogen, specielt kvinder over 50, måske. Men i hvert fald, en rigtig mand siger sin mening, selvom han bliver upopulær, selvom han bliver flertallet imod ham. Han siger, hvad han tænker, føler og mener, og så må man tage konsekvensen, og, og, og så lære det. Jeg siger, at jeg, jeg, er nødt til at være ærlig, og nødt til at være ærlig og åben over for medierne, og det er altså også øh, i mine bøger og så videre. Og det er mange, der hader mig for at være ærlig øh, og åben, fordi de, de selv kommer i kontakt med følelser, de ikke har fået bearbejdet. Så når jeg er ærlig og åben, så bliver folk, nogle bliver aggressive, nogle bliver meget vrede på mig, og nogle de, øh, de øh, kommer til at elske mig højt, og hvad ved jeg. Så det er, jeg er lidt af hver. Og det er folk, der ikke kender mig. Og det er klart, når jeg provokerer så meget, som jeg provokerer, så er det klart, så kan godt folk få en, en forkert opfattelse af, hvem jeg er. Og det jeg har jeg også fortrudt mange gange, at jeg har provokeret for meget, fordi folk folk kan ikke tåle det. Men jeg føler bare, at jeg har pligt til at være ærlig og åben, og det er det jeg har, de 33 år som terapeut, det er det jeg har med, med befolkningen, øh, gennem mine bøger og foredrag og så videre, stand-up shows. Og det er, der. og det er klart, at øh, folk kommer i kontakt med nogle følelser, så kommer i kontakt med de hæmmede, de det, de er ked af det, de er vrede osv., og så, så, så bliver jeg så et objekt. Man kan sige, at det her, man kalder en produktionsskærm. En produktionsskærm, det er en, hvor man tillægger mig ting til selv for agter. Det vil sige, at jeg kan godt være hård, jeg kan godt være blød, jeg kan godt være, plat og vulgær, hvad ved jeg, men folk der ikke tager være det, de synes, jeg, de, synes, jeg er tosset, og jeg synes, de er hæmmede. Og jeg, jeg, kæmper for at blive en fri mand stadigvæk, og blive friere og friere og friere. Og de folk, der er meget hæmmede og generer det og, og bange med mig, de synes selvfølgelig, at jeg er tosset. Det er klart. Sådan, som det er altid være. Irene, hvad skal til? Hvad kan der være sket, når et barn får styring over for mor og far? Altså, mær, altså, mange, altså børn er jo født øh, øh, oprører og rebeller, og de vil have magten. Altså, alle børn vil prøve at få magten over forældre, hvis de kan få det. Alle børn, hvis de kan lade sig gøre. Så det er, det er virkelig meget vigtigt for forældre at tage til grænser. Jeg var ude som familie her sidste måned. Der var fire børn. En far og en mor. Og øh, øh, der var en pige på fem år, der havde magten over familien. Hun styrede i familien. Fem år, jeg tænkte jeg, ja, det var jo utroligt. Hun styrede alt. Fem år gange. Så, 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 så aftalte at uh, hun må, hun må, på sin vores magt, fordi, fordi, den pige på fem år, hun blev kaptajn, og far og mor var, var menige. Så, så, nu, så sagde, jeg mor, at man kunne sige til hende, og hun kunne så tro med op på værelset. Og den her pige, hun er bare lavet, og lavet gang ind, så siger moren til, til datteren der, næste gang op op på værelset, indtil til undskyld og der gik en halv time, så gik det igen op på værelset og låste inden. Og så gik mor op en gang i time og, sagde, vil undskyld? Og hun sagde nej. Syv timer i træk. Der var jeg taget hjem på længe siden. Og så sagde undskyld. Og så var hun pludselig værelset ad. Næste dag tog tre timer, og så var det så ved. Så tog en måned, før hun sagde undskyld, når hun lavede en fejl. Og så havde mor igen fået magten, og så var det så, der den blevet menet igen. Så tog en måned, og gik i Europa magten. Og så var familien igen i harmoni. Før var det kaos. Nu er det harmoni. Og, og, det her barn får også meget bedre, bedre, bedre kan sige, fremtid, fordi det er, jo også, det er også meget magt at have som femårig. Det har så skrevet bøger. Martin, øh, du giver rejse til til soldater. Hvad med ambulancemænd og politifolk? Jo, altså jeg har også, øh, der er lige en politimand, eller en politibetjent, der lige har lige har, kontaktet mig, som har fået PTSD og har været politibetjent i 23 år. Og han starter nu i veterangruppen sammen med veteranerne, og han, han, er, han er, politibetjent. Så det, vi åbner os op for andre, i hvert fald politiet indtil videre, for at se, hvad der sker, om de kan passe ind i cirkongen og i humoren, hvad jeg godt tror, de kan. Så det er muligt. Det er fremtiden, det er, at vi også giver politifolk i hvert fald øh, øh, tilbud om at komme ind i cirkonggruppen. Jeg har også tænkt mig at lave en ny gruppe med ambulancemænd og politifolk, for eksempel. Det kunne være løsningen. Øh, Victor siger, skal has, skal, skal has legaliseres? Nej, skal det ikke. Jeg er meget modstand af has. has. er meget, meget farlig. Det er en langsom gift. Øh, altså has, man, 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 har, man har, regnet, har regnet, ud, at, at 4% af alle bryder has, de bliver skidt fra en, på et tidspunkt. Og det vil så sige, at man bliver, bliver dårligere, meget dårligere, intelligensen bliver meget dårligere, man bliver umotiveret, man gider ikke have nogen uddannelse, man gider ikke have nogen karriere, man gider ikke noget som helst. Man bliver, man bliver simpelthen kan øh, man demotiveret af has. Hasen virker jo tre døgn. Og derfor så, at i Afghanistan, der har man røget i 10.000 år. I Afghanistan man må man gerne ryge has og købe og sælge has. Det er lovligt. Men man begynder ikke at ryge has, før man bliver oppe i 20'erne. Man, man bliver typisk 27-28 år gammel, før man begynder at ryge has, men det gamle. Og det vil sige, man, man må ikke ryge has, før man er... De har dårlige erfaringer med unge, der ryger has. Specielt i puberteten. For hjernen er først fadet når man bliver 25. Det vil så sige, at øh, hvis man ryger fra 13 til 25 år, så tager man hjern, får man hjerneskade af det. Altså kortslutkommelsen bliver skadet. Øh, for, for det, og det er permanent, og så videre, så videre, så videre, så videre. det er meget fejlt gift, man indtager der. Og det var så, ved med i Afghanistan, man har lang erfaring for det, man må ikke ryge has, for man bliver 28 år gammel. Og du kan ikke bare frigive fri, i Danmark, så vil der mange flere unge mennesker ryge has. Og hvis nu jeg var forældre, og havde to unge i puberteten på 14 år gamle, og has var, det var, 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 var legalt, så ville jeg blive meget, meget, øh, hvad kan man sige, øh, bange. Og så siger mine børn, det er jo lovligt, som godt kunne så længe det er ulovligt, så jeg kan jeg sige til mine børn, det må I ikke. For det er ulovligt. Og du siger, at, at forældre, der er unge på butikken, bliver jo med tanken om, at HAS bliver, bliver lovligt. HAS kan aldrig være lovligt. Jeg synes, HAS er god til, øh, til smertelindring for theropatienter og for at der er gift. Der kan man bruge det. Og kun der. Katrine, øh, er du til flere Nej, det er jeg. Jeg er monogam. Og det har altid været. Jeg har altid været sammen med den samme kone i mange, mange år. Og det hænger jeg sammen nu, kan være sammen resten af livet. Regner med i hvert fald ikke. Til jeg, bliver, til at blive dør og falder om en kuld. Så der er det, jeg modstander af. Fordi jeg tror ikke på, at danskere kan holde til det. Jeg tror, det kræver en kultur. For eksempel mormoner i USA, det her måske fem kroner. Men det er en kultur, man må opvokset med fra barns ben af. Hvis du først opvokset med det andet uh, igennem gennem 18 leveår, 20 år, så er det svært at Det kan man ikke. <lød> Hun, øh, er demokratiet noget, du tror på? Ja, jeg er demokrat. socialdemokrat er øvrigt, øh, og øh, med af partiet, øh, og meget stolt jeg, jeg tror, at, at demokratiet, det er, det er løsningen på alt krig i hele verden. Lukas, skyldes alting noget for barndom? Nej, det gør det ikke. Øh, jeg kender en person, som har haft en god barndom, en god, rigtig god barndom endda, med gode forældre og øh, barndom, så bliver han 22 år gammel og møder en kvinde. Øh, og hun har, mange problemer. Og det gør så, at han også får det dårligt. Og så da han så bliver 30 år gammel, så får han det meget, meget dårligt og bliver så skilt for hende. Så man siger, at han skade er sket fra han 22 til han 30, vi otte år sammen med en kvinde, der har det dårligt. Eller om altså, kvinden kvinde møder sammen med en mand, der har det dårligt. Så hvis man får en forkert kæreste, den kan man blive syg af. Eller en forkert arbejde, den kan man blive syg af. Så man kan sig en god barndom, og så lige få af helvede til som voksen. Donne, øh, kunne du finde på at lave noget andet end det, du gør nu? Øh, ja, det gør jeg. Jeg har faktisk idéer om at, øh, at lave paratabi live. Altså, jeg har par i studiet her for eksempel, og så laver jeg et som jeg har gjort i 30 år live. Og vi tager nogle helt almindelige problemer op, som alle mennesker har. Og man ser, at det par udvikler sig i, i, i f.eks. her på det 4. Det kunne jeg godt tænke mig. David, hvordan, hvordan sker der på provokatøren og på terapeuten? Det hænger sammen. Altså, jeg, I starten, da jeg var i medierne, der provokerede jeg overhovedet ikke. Jeg var bare savlig og seriøs hele vejen igennem i starten af 50'erne. Og der skete ingenting. Ingen reaktion. Jeg tænkte, hvad gør jeg nu? Budskabet det skal ud. Den viden, jeg har, den skal videre til andre mennesker, som kan have gavn af den. Så, så, så finder jeg ud af, at man nødt til at provokere for at trænge igennem medierne, for at blive hørt. Og så provokerer jeg, så blander jeg alt hvor, sammen med provokationer, så skaber jeg en debat omkring parforhold, vedligeholdelse af kærligheden, børneopdragelse osv. Så jeg provokerer for at skabe debat. Jeg er nødt til at provokere for, for at få folk til at tage mig alvorligt. Det er klart, at det har også nogle ulemper. Når jeg så provokerer, kan jeg også skubbe folk væk. Hvis nogen misforstår det nogle tage, og, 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 og tager afstand fra mig, og det er så ulempe med det, at de tager afstand fra mig, når jeg provokerer for meget. Så jeg skal finde ud af at provokere til passende meget. Hvis jeg provokerer for meget, så tager folk afstand. Hvis jeg provokerer for lidt, så er jeg kedelig. Så jeg kan prøve at finde på et Tina, kan man forhindre voldtægt i en samfund? Nej, det kan man ikke. voldtægt øh, skyldes jo, at, at manden, øh, de mænd, der voldtager kvinder, er jo mænd, der har lavet selvværd og, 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 en meget dårlig baggrund, øh, som regel. Ikke? De, har, de har mindre og, og de har ikke nogen kærester. Så grunden til, at mænd voldtager kvinden, det er, fordi han ikke har nogen kærester, og fordi han ikke kan finde ud af at have et forhold til en kvinde. Han har så meget svært og så meget... Øh, så ind og smadrede øh, i kroppen, at han simpelthen ikke tør at have en kvinde. Så er han er nødt til at enten at gå til luder, eller, få eller, eller, voldtage en kvinde. Øh, og starten kan være, synes jeg, kan være meget hårdere, øh, end den er i dag. Peter, Peter er træt af at snakke om følelser. Øh, nej, det gør jeg ikke, for det gør jeg ikke særlig meget. Altså, jeg snakker selvfølgelig om følelser i dag, men altså, jeg underviser i det til dagligt. Jeg snakker om det til dagligt. Det er meget spændende, og det er ligesom, det er jo et kæmpe område, det er et kæmpe, kæmpe område at snakke om, fordi det er, det er jo særligt udforsket af, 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 af videnskaben om følelser. Der er ikke så mange om følelser nogenlunde steder, desværre endnu. Så, så man kan sige, at på mange måder er vi så et uland, der drejer sig om følelser. Og det synes jeg, det er, det er en, en, en kæmpe opgave, og og synes, man kan bruge meget mere tid på at tale om det. Jeg synes, det er altid spændende til at føle, Altid spændende. Lis, laver du øh, en film i dag? Laver du en film i dag? Det vil jeg gerne lave en film i dag. Øh, om parforhold, øh, det kunne jeg godt tænke mig I hvert fald, at være med til at instruere en film om parforhold, øh, og hvorfor det går stykker, og, og løsningen på problemet også. Ikke bare, at det går stykker, men hvorfor man så får det godt igen. Så det kunne jeg godt tænke mig at lave film. Jeg var også tænke mig at lave nogle skøre-film, altså vanvittige film, som er totalt crazy. Det kunne jeg godt tænke mig, altså øh, øh, mig. Men det koster mange penge, og dem har jeg ikke. Marianne, er pædofile forbrydere? Nej, det er de ikke. Pædofile er folk, der er psykisk skadet og øh, derfor har store problemer med, sig, med sig selv. Det de skal i terapi og, øh, og, arbejdes med. Det er jo, en, brist i personens øh, personlighed. At personen har meget lavt selvværd og har øh, mindre komplekser, og har, de har meget svært ved at have kontakt til en voksen kvinde. De, de det er, det klart for, for barns ben de, følsomme de er følelsesmæssigt handicappede mennesker, som skal hjælpes. Susanne, at, at, at der er liv, efter døden. nej, det er der ikke. du, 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 du har kun et liv, og det er nu og her. Du har ikke noget til gode. Der er kun i dag og i morgen, og så er færdig. Du, du har ikke noget til gode. Du skal skynde dig at leve livet er nu og her. I hvilken uddannelse har du? Jeg har uddannet sig mange forskellige steder. Jeg har gået fem forskellige tilbøgsskoler i Danmark. En med kristalterapi, og en med kropsterapi, og en med kunstterapi, og en med, med psykoanalyse, og, og, og jeg har fem forskellige skoler, jeg har gået på, men jeg har taget det bedste fra hver skole og lavet til én skole. Jeg er også pædagog i Aarhus 8. var øh, det svært at være, at være pædagog? Øh, nej, det er spændende at være pædagog. Jeg arbejdede med rockere øh, og narkomaner. Jeg var nede i Istedgade, i, jeg var ansat i dag i 70'erne. Og vi var døren dør ind, og, så vi de den nok mere i retten. Øh, tog væk par fra Så var Nøje, og med tænkte overhovedet, fordi de var, de var forfulgt af, af pulserne, fordi de havde gæld. Og dengang, der var det normalt, at hvis man havde meget gæld, så fik man en OD en omgang, altså en overdose en omgang, døde for at skræmme de andre til at betale regningen. Så det var en spændende arbejde med nok mere. Det var, jeg har aldrig haft job med end et år. Så, var, så, så var jeg pædagog et år med nok mere i København, så var jeg pædagog på dag og, dag og, dag og i, i, med funktion i Kongedal med, med, med møder, der var 15 år gamle. Så var jeg som et klub 18 til 23 år med rocker, øh, rødderne fra Kokkedal. Og øh, så var jeg så med et, et snækker til koldtid med behandling af hasikoser. Jeg arbejdede et år, hvor, hvor 14 unge var indlagt øh, med hasikoser, 14 til 18 år. De har fået to i has. De bliver aldrig raske i øvrigt. Og så videre, så, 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 var jeg arbejdet som højskolelærer, og, og, og så, og så også arbejdet som, øh, som, som, øh, som der på efterskole og så videre. Så jeg har mange forskellige jobs. Et år gange, ud næste. Så jeg kan, have, jeg, jeg kan meget have jeg, i anspredet til mit job. Og det var, at have mange forskellige jobs derhjemme. Så er jeg terapeut, så er jeg underviser, så er jeg uddannet terapeut, og så holder jeg stand-up show, så, jeg foredrag, så, jeg, så laver jeg foredrag, så laver jeg laver på mænd og polterappen på kvinder, så laver jeg børnfødsdage, mandekurser, kvindekurser, firmaarrangementer. Jeg elsker variation, helt nyt, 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 nyt. spændende ting. Og det er også det, hvor vi gerne prøver prøve at lave parterbi på tk 4 Altså hvor man ser udvilder sig og får det godt. Claus, har du børn? Nej, desværre. Jeg er været stedfar i 13 år. Jeg arbejder på sagen i øjeblikket. Jeg vil gerne have børn, men vi må se, hvad det skal gøre. De kan have været boet sammen i mange år. De har haft børn og vil ikke have flere børn. Og så er det gift med min karriere også. Jeg med, men jeg har været stedfar i 13 år for tre piger fra 2,5 til 13 år. vinder. Øh, Værner, stemmer du? Jeg stemmer hver år, på Socialdemokratiet hver år. Øh, og håber, at de, det snart kommer valg, så de kan få bare magt igen, så vi kan få noget til tilbage noget hjælp. Håber vi, at Socialdemokratiet får magt næste gang. Så de, altså, jeg tror, jeg synes, at Mette Frederiksen gør godt, at arbejde. Så hende bakker meget op omkring, omkring livsholdninger og meninger. Så hende kan, hende kan man stole på. Mette Frederiksen kan man stole på. vi er ved at blive individualister, inv og er det ikke døden for parforholdet? Nej, det er tværtimod. Altså, jo mere vi bliver individualister, jo, jo mere er vi bedre som kærester. Og det gør så, at vi kan, arbejde med sig selv og bidrage hinanden med, med oplevelser og, og, tanker, nye tanker og idéer. Det er vigtigt, at vi har udviklet os hele resten af livet. Gå på kurser og hvad vil jeg. Så, man ligesom, så begge parter har et spændende liv, så man går i hjem sammen og snakker om det spændende liv. Ja, mange tak, fordi I har hører på mig, og, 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 og håber I kunne bruge mit svar til noget, håber I kunne uh, bruge det, jeg har sagt, til noget inspiration og til noget, til noget glæde. Gå nu ud, uh, nu er det dejligt hver dag, gå nu ud og bøf, du er, og så gik Karolen en kys.